Velkommen til fortælletid. Et lille hjørne af det gule køkken, hvor vi kan sidde med en kop te, snuse den duftende damp ind og for en kort stund blot lytte til en fortælling. Tag dine sko og strømper af, mærk den frodige jord under dine bare fødder og tag med mig på en tur ind i den vilde skov. Her i skoven lever mange forskellige væsener. Ræven snuser rundt i skovbunden efter mus. Egern løber op og ned af træstammerne med nyt fra alle verdens hjørner. Humlebier summer brummende rundt på jagt efter blomsterduk. Eller måske er de ridedyr for småfolket, som nysgerrigt holder øje med os. Småfugle kvidrer lystigt, og skovskaden skælder ud. Højt oppe bruser vinden i træernes kroner, så det næsten lyder, som om de store planter taler med hinanden. Herude i den dybe skov lever mange af de underjordiske. Alferne, feerne og huldren, for at nævne nogle få. Det er sjældent, de viser sig for os mennesker, og vi har ofte fortravlt med alskens ting og sager til at opdage det, når de nysgerrigt følger efter os på skovturen. I dag vil jeg fortælle om et af disse væsener. Skovkoner kaldes de. Og blandt hver eneste lille samling af træer lever der en skovkone. Skovkoner kan antage mange forskellige skikkelser, men de fleste er mindre end menneskestørrelse. De største er omtrent en meter høje, men ofte er de meget mindre, dog altid større end alferne. Skovkoner iklæder sig skovens farver, så her i sommerhalvåret er de iført lysegrønne dragter, syet af træernes blade, spindelvæv og skovmærkeblomster. Til efteråret ændrer deres dragt sig til gyldne og orange nuancer, og til vinter pakker de sig ind i kogleskæl, svampehatte og egernuldskapper for at holde varmen. Skovkonerne er altså godt kamufleret. Og for det meste gemmer de sig for mennesker. Man skal tage sig i jagt for skovkonerne og altid behandle dem med respekt, for som det gælder alle de underjordiske, så kan man blive bjergtaget og tryllebundet af skovkonerne, hvis ikke man passer på. Fra de store svenske skove hører vi historier om unge mænd, der møder skovkoner og gifter sig med dem, indtil skovkonens oprindelse altså afsløres ved den lange hale, hun gemmer under skørterne. Men særligt teenager må tage sig i agt, når de går rundt i skovene, at de ikke bliver forlokket af skovkonernes skønhed. De heldigste går blot vild og finder selv ud af skoven igen, men er man uheldig, risikerer man at blive fanget i underverdenen i årevis. Ja, helt op mod 1000 år kan man være fanget der, i verdenerne midt imellem. Tiden løber forskelligt hos os og hos de underjordiske. Nogle gange er vores tid foran, andre gange er den bagud, og man kan opleve at være hos de underjordiske i årevis, og hos os, i vores verden, er der blot gået en formiddag. Men man kan også opleve at være hos de underjordiske i ganske få timer for at vende tilbage til sit hjem og se det i ruiner, fordi årtier er forløbet i mellemtiden. Ikke alle skovkoner fremstår dog smukke for vores øjne. De kommer i alle former, og de kommer i alle aldre, for ligesom med mennesker ældes skovkonerne, om end de lever en hel del længere end os. Skovkoner er knyttet til den skov, hvor de bor. De er lige så stedbundne og stædige som skrubtusser, og de forlader helst ikke deres skov. De er deres ansvar bevidst, at det er dem, som skal sikre, at skoven trives. Det er dem, der vedligeholder balancen i skoven. Skovkonen er skovens beskytter. Hun holder øje med alt, der foregår i skoven, og hun bruger sin magi til at sørge for, at skoven trives. Skovens væsener kender til hende, de holder af hende, og de går i forbøn hos hende, hvis området ser ud til at mistrives. Måske har ræven taget lidt for mange mus, eller skovarbejderen fældet for mange træer. Måske mangler svampene dødt ved at spise. Så griber skovkonen ind og skaber balance på ny. Hvis du går i en skov og tænker ved dig selv, at den ser græsk ud. Hvis du oplever, at træerne hænger med bladene, og fuglenes sang er en lang klage, så kan det være, at skoven har mistet sin skovkone.
Det hænder nemlig, at en skovkone dør, inden en ny er klar til at tage over. Der kan være mange grunde til en sådan ubalance, men oftest skyldes et utidigt skovkonedødsfald de vilde jægere. Fra det meste af Europa kender vi til historier om det vilde jagtselskab, eller de vilde jægere. De haver skove og øde områder om natten, og ved det menneske, som kommer dem nær. De vilde jægere jager alt og alle. Mennesker, dyr, men i særdeleshed er de ude efter skovkonerne. Så langt tilbage nogen kan huske, har der hersket fjendskab mellem skovkonerne og de vilde jægere. Jægerne truer skovens balance, for de vil jage og skyde og dræbe. De vil tage ræven, egernet og rådyret. De er efter grævling, mus og skovskade. De vælter træer og buske og tramper skovmærke og anemoner ned i deres vilde jagt. Jægerne rider på kæmpe heste, hvis hove skyder lyn og torden, når de med fråde og mulen drøner over himlen i høj fart. Jægerne tuder i deres jagthorn, og selskabet hujer og skråler druksange, mens de suser over himlen og skyder omkring sig med kugler og pile og spyd. Ved deres side løber hylende hunde på kæmpe poter. De knurrer og bider og flår skovens væsner til blods. De vilde jægere laver et ordentligt rabalder, og det er heldigt for skovkonerne, som derved bliver advaret og kan nå at gemme sig. Jægerne har altid en leder, og det er altid en mand. Nogle gange er han en gud. Nogle gange er han et menneske. Heroppe nordpå møder vi samtidig de vilde jægere anført af Odin på sin ottebenede hest. Men oftere er det afdøde lokale stormænd, der leder jagtselskabet. Ved Gur er det Valdemar Atterdag, ham svenskerne har givet tilnavnet Den Onde, der leder den vilde jagt. Det siges, at han på sit dødsleje frasagde sig himmerige og den evige lyksalighed, hvis blot han kunne få lov til at tage på jagt i Gurskov. Gud hørte hans bøn og gjorde ham til leder af det vilde jagtselskab, der haver de sjællandske skove omkring Gursø. Skovkonerne gemmer sig i træerne, når jagtselskabet suser forbi, og derfor sker det ofte, at de vilde jægere vælter det ene træ efter det andet i deres forsøg på at indfange skovkoner. Nogle nætter må over halvdelen af skovens træer give efter for de vilde jægere, og det tager den stakkels skovkone årtier at genoprette skovens balance efterfølgende, hvis hun da overhovedet overlever. Det hænder, at de vilde jægere fanger en skovkone, og så går det hende sjældent godt. Men heldigvis når hun de fleste gange gemme sig. Skoven passer godt på deres skovkone, og træerne åbner deres bark for hende, så hun kan skjule sig i deres indre. Bedst er det, hvis hun kan gemme sig i et faldet træ, for der er hun i sikkerhed. Så hvis du vil hjælpe skovkonerne med gode gemmesteder under den vilde jagt, så kan du gøre en simpel besværgelse. Når du kommer forbi faldende eller fældede træer i skoven, kan du skære et kors i deres bark med en skarp kniv. Dette kors viser skovkonen, at her kan hun gemme sig for de vilde jægere. Heldigvis kan der gå måneder, år og endda årtier mellem de vilde jægeres vilde jagt, så for det meste kan skovkonerne leve et fredeligt liv sammen med de andre væsener i den dybe, stille, mørke skov. Det hænder, at skovkoner viser sig for mennesker, som ofte kommer i deres skov, og sommetider beder de dem om hjælp. Nogle gange har skovkonerne brug for en tjeneste, nogle gange beder de om hjælp til at få et redskab repareret. Hvad end de beder om, gør du klogt i at hjælpe, så godt du kan. Skovkoner er som regel venlige og imødekommende, hvis du opfører dig ordentligt i deres skov, og de gengælder altid en tjeneste. Hvis du beder dem om det, kan de fjerne sygdom og forbandelser, der måtte være lagt over dig, og de kan skænke dig visdom og viden, for de underjordiske har magiske kræfter, og de besidder viden om alt, der er, alt, der vil være, og alt, der har været. Hvis du gerne vil være på god fod med den lokale skovkone, kan du forsøge dig med noget af det følgende. Da skovkoner sørger for balancen i skoven, kan du samle affald, du finder, og bære det ud af skoven. Det glæder alle de væsener, der bor der. Du kan som sagt skære kors i faldende og fældede træer, for at sikre skovkonen et godt gemmested for jægerne.
De fleste underjordiske kan godt lide at lytte til sang, så du kan synge til skovkonen. Lad din sang være fri og uhæmmet af det, vi normalt forstår som rim, ord og rytme, for de underjordiske lytter med andre ører, og det vigtigste er, at sangen kommer fra dit hjerte. Du kan efterlade søde sager, f.eks. brød med honning, sukkerbolcher eller mjød til skovkonerne, i det de, som så mange andre, har en sød tand. Og sidst, men ikke mindst, kan du jo gå en tur i skoven, spørge skovkonen, der passer på skoven, hvad hun har brug for, og så lytte grundigt efter hendes svar. Måske hvisker hun det i træernes susen, i rævens skrig, i uglens tuden, i musens puslen eller i humlebiens summen. Jeg håber, du har nydt denne lille tur ud i skoven, og jeg håber, du har fået lyst til at gå den igen i den skov, der ligger tættest på dig. Og husk, en skov er en samling af træer. Der er ingen regler for, hvor mange eller få træer den består af, og i hver eneste skov bor en skovkone. Når du går i skoven, så prøv at tage sko og strømper af og gå så langsomt, at du næsten går i stå. Gå i stilhed, måske alene, og lyt til alle de mange lyde, skoven rummer. Slå alle dine sanser til. Snus duftene ind, den fugtige jord, blomsterne, den skarpe duft af brændenælde. Rør ved træernes bark med dine hænder og fingre. Rør ved bladene, de fugtige, læderagtige svampe. Stil skarpt på de mange små væsner, der lever i skoven. Og kig efter skovskaden, ravnen, musvågen højt oppe. Og hvis du er heldig, kan det være, at du får øje på skovens beskytter, skovkonen.